Det kan være, du skal presse på dit eget hoved. I'm not flexible enough. Kan du ikke se, hvorfor jeg gerne ville vælte hende? Det kunne da være lidt fedt. Ej, det var lidt for meget. Hvor skal du ligesom hen? Jeg vil gerne have den her. Sådan. Men stadigvæk, så kunne det jo være fedt at få benene ned her, ikke? Men det kan du ikke. Det tror jeg simpelthen ikke på. Vil du vende mig ud, eller hvad? Ja. Altså, hvis man løfter den op på en eller anden måde, tror du ikke? Sådan så at mine ben er ligesom sådan her, ikke? Jeg er bare lidt bange for. Vil du måske komme på den anden side af mig? Og hvad så nu? Du kan tage den på. Kan du jo det? Jo, jeg kan! Din knæ. Det er det ikke rimelig ondt. Overhovedet ikke. Hvis du pådrager dig en ACL-ruptur eller et eller andet af det der venstre knæ, så er det ikke min skyld. Nej. Det eneste er bare nu, at jeg kan umuligt få hovedet ind igennem her. Nej, jeg tror, det er okay. Hvordan skal vi få dig ud? Nej, det er det mærkeligste, jeg nogensinde har set det. Okay, jeg tager lige et billede af det.